Jeg synes, at vi skal have sat Lolland-Falster på landkortet som et sted, hvor officielle myndigheder er venlige og hurtige til at behandle ansøgninger, kan hurtigt få nogle sager igennem, hvor vi har sikret os, at der er en god sygehus- og akutberedskab, hvor vi har sikret os, at man er fremme i skoene omkring nye energiløsninger, at vi på vedvarende energi er fremme i skoene. Hvis man lægger sin virksomhed her, så kan man profilere sig i et miljø, hvor man tænker meget i grøn energi. Man kan ordentligt proklamere sin virksomhed, at den anvender grøn energi. Det synes jeg var oplagt. Det er noget, virksomhederne kan tænke på hernede. Og så selvfølgelig vil vores erhvervsvirksomheder nu, de næste 10 år stort set, der vil det jo også handle meget om, hvordan kan vi blive en del af det kæmpe anlægsarbejde, der nu ligger her. Det synes jeg, det er vigtigt, at man gør sig klart. Jeg synes, at det, der bliver snakket om containerfaciliteter, hvor Østersøen står for skibsfarten øst-vest, og landevejen står for lastbiltransporten nord-syd, det er oplagt. Der bor vi lige på korsvejen der, hvor vi skal lave omlastningscenter for container og lave noget containercenter her. Det må være oplagt. Igen noget, som virksomhederne kan profilere sig på, at det har de nem adgang til, det bruger de faktisk nabo til. Så de næste 10 år har vi en kæmpe opgave i at gøre os interessante for de her virksomheder. Hele tiden tænke, hvad er det, der skal til for at tiltrække, hvad er det, der skal til for at tilbyde interessante boligområder. Vi har fantastisk natur. Jeg synes, at man i kommunerne skulle kigge lidt på planloven. Vi er i gang med at ændre det fra Christiansborg, så vi kan tilbyde nogle boliger, ikke hvor vi ødelægger vores naturskønne områder, men i kanten af eller i nærheden af, så man giver mulighed for at tilbyde virkelig at bo i et naturskønt område. At man kan bo i et område, hvor man kan følge med i årstiderne. Det er i hvert fald håbløst i København, når jeg overnatter der. Det må jeg sige. Hvis ikke vi er vores muligheder bevidste, og hvis ikke vi alle engagerer os i at udnytte det inden for de næste 10 år, så vil historikerne skrive om, at vi lullede os i søvn i en periode, hvor vi havde en masse muligheder, fantastiske muligheder. Og det synes jeg ikke bør ske.